Jeg hedder Noor Ali. Jeg er 15 år. Til daglig går jeg på Herleby Skole, 9. klasse. Jeg har tidligere deltaget i Salam Film og Dialog, der gik i 8. klasse. Det gik blandt andet ud på, at jeg skulle ud i nogle 4. klasse og holde nogle foredrag om Salam og Film og Dialogs film, som dokumentar. Om blandt andet historier om en dreng, der var for eksempel på et asylcenter. Yes. Jeg var ude og fortælle min egen historie til de 4. klasser. Min historie handlede blandt andet om, hvordan jeg kom til Danmark, og hvordan generelt hele min familie kom til Danmark. Altså, det starter jo med, at min far for eksempel, han flygtede fra Irak til Danmark i 1999, ja. Gennem blandt andet mange europæiske lande. Så via den vej kom vi desværre ikke. Vi gik med fly, og vi skulle opholdes i Syrien i 10 måneder, før vi fik lov til at tage til Danmark, da min far var allerede i Danmark og havde fået det der familiesammenføring. Jeg oplevede i 4. klasserne, at det var meget lukket på den måde, at de turde ikke fortælle deres egen historie, eller de har prøvet noget lignende. Så da jeg ville fortælle min historie, så begyndte mange af dem i hvert fald at åbne op og ville fortælle deres historie, og synes det var meget spændende. Og det var ligesom et boost til deres selvtillid, at ville begynde at åbne op på den måde. Vi starter med at se en film, der hedder På flugt. Det handler om en dreng på et asylcenter. Det var godt at starte med en film, så fik vi allerede indblik, hvad det vi skal gennemgå lige nu på den måde. Jamen, jeg startede med at få noget kursus for Salam Film og Dialog, som faktisk medførte, at jeg fik et job i Fakta. Jeg tog ind til Fakta, og jeg regner slet ikke med noget. Hun spurgte mig så direkte, der jeg gav ansøgningen, jamen, vil du tage en jobsamtale? Og jeg var sådan, er det alvorligt? Jeg har været inde i 3 sekunder og så allerede. Jamen, så gennemgik vi den ansøgning i jobsamtalen, og så var det, hun sagde sådan, hvad er det her Salam Film og Dialog? Og så begyndte jeg at fortælle mig, at det var noget med rollemodeller og foredrag med unge, og fortælle min egen historie, og det virkede jo meget spændende. Og så fortalte jeg, hvad jeg lærte. Jeg lærte at være mere udadvendt på den måde, og tørre sige min egen historie, tørre være mig selv, tørre at lære om andre, se forskellige personer på den måde, ikke? Så var hun bare sådan helt forbløffet. Det er seriøst det her. Det gav det der ekstra boost til, at jeg fik det job. Det er jeg virkelig glad for.